FM. Hej med jer. Så er vi igen nomineret til den gyldne mikrofon, og det synes vi, der er super fedt. Mm. Og det er vi utroligt stolte over. Jeg synes bare, vi har verdens bedste lyttere her i Smilets By. Tak til alle jer, der har været inde og nomineret os. Det er en stor fornøjelse, at vi kan få lov til at stå op med så mange dejlige mennesker her i Aarhus hver evig eneste morgen. Og vi håber, at I nu vil give os en stemme til den gyldne mikrofon. Stem på os! Stem på Godmorgen Aarhus med Gammelfar og Lærlingen.